Altså det, der gjorde, at det nemt skulle være film, er, at jeg altid nok har haft en interesse for film. Men jeg manglede ligesom det her indblik i, hvad hele processen bagved egentlig er. Undervisningsform, det er meget prøve det selv og gøre det selv. Hands on. Ja. Man lærer meget sådan fejl i hvert fald her på skolen. Ja. Man får også sådan lidt basis af, hvad hedder det, undervisning og sådan. Og så får man bare lov til at bare gå hårdt på det. Altså jeg synes helt klart, at det fedeste det er at være instruktør. Ligesom at kunne sådan skabe historien og på en måde kunne formulere sig i filmen. Det synes jeg er virkelig fedt. Altså jeg kan bare rigtig godt lide at holde kamera. Jeg elsker alt, hvad der er. Jeg kan ikke lide at være foran kameraet, men bagved kameraet, det er i hvert fald det bedste, synes jeg. Altså jeg vil sige, at jeg flyttede mig på den måde, at jeg ikke rigtig var klar over, hvor meget ligesom forarbejde, der lå bag. Og jeg tror, at sådan en individuel lektion, jeg i hvert fald lærer det, mens det er, at sådan, jo grundigere du gør dit forarbejde, inden du går i gang, desto meget mere kan du nå, når du først er ude på et sæt og skal op til en film. Hvis du så har brugt 6 timers forberedelsestid i stedet for 3, så når du også dobbelt så meget, når du er derude.